Nå, jeg havde altså en drøm, og i den drøm der, der begiver jeg mig rundt på sådan en plateau, svævende midt i det mørke univers. Og der er sådan en lille fed mand, sådan helt bævrende, både i personlighed og udseende. Og han bagtaler mig simpelthen, latterliggør min person. Og hans lange ven, sådan syligt med og høj og kroget i ryggen, står ligesom og griner af den der latterliggørelse, og sådan skammer sig lidt i min nærhed. Den måde, jeg er kommet ind i den skov der, hvor jeg møder den på, det er en gammel mand. Og det gør han, fordi der er et eller andet med en hemmelighed, som jeg gerne vil se, som han skal vise mig derinde. Men så snart vi kommer ind i skoven, så falder mørket omkring os, og han forsvinder ligesom fra min hånd. Han bliver væk, og jeg står der alene, og så møder jeg så de to idioter. Nu har de ledt mig ud ved den yderkant, hvor jeg mødte den gamle mand. Og jeg står sådan lidt på afstand af dem, med en pose flæskesvær i hænderne. Og knækker ligesom de der svær imellem mine fingre i sådan en variation over at være havnet her med dem. Og så er det sådan en træthed falder over mig. Sådan en ligegyldighed over det had, jeg har følt til dem. Det der med at føle mig trådt på, sådan min person. Og så lader jeg mig ligesom bare falde. Falde fra yderkanten, ud i mørket, ud i universet. Så imens jeg ligger der i mørket, svævende, kan jeg ligesom se den der bævrende statur med hans hoved der. Kig ud over yderkanten, og så kigger han op på sin høje ven. Og så siger han, that's it. Homeboy ain't cool no more. Homeboy ain't cool. Så det drømmen altså har fortalt mig, det er det der med, at der er ingen gammel mand eller tyk bog, som kan give dig din sandhed eller give dig mening. Det er noget, du skal finde inde i dig selv. Og det skal du, når du spørger, stiller de ærlige spørgsmål. Hvem er jeg? Og hvem vil jeg gerne være? Både i min relation til mine medmennesker, men også som menneske bare her på jorden. Så filmens titel kommer til at være Nattespasser. Og det er det, fordi at det er en ung mand, som skal passe en spasser for en nat. Og i den lejlighed, hvor han skal passe den spasser der, der kommer det til at være to andre personer. Og de kommer alle sammen til at fortælle ham noget omkring ham selv og det at være menneske. Og i løbet af den nat der, der falder han ligesom ind og ud af den her drøm, jeg fortalte om. Så det bliver altså sådan en 10-minutters filmisk trip, hvor vi kommer fra storbyens ensomhed ind i lejligheden, ind og ud af drømmen, sådan hallucinationen, hvor underbevidstheden spiller med som gæst.